Velkommen til Sælger TV, udsendelse 34. Jeg hedder Leif. Jeg hedder Leon. Leon, hvad skal vi tale om i dag? I dag skal vi tale om et emne, I dag skal vi tale om et emne, som jeg oplever er mange sælgers virkelig hurtig genvej til succes og større omsætning. Og det er ikke noget, der koster noget, det er ikke noget, der tager noget tid. Mm. Det er, når vi er i toppen af trakten, Leif, når vores leads begynder at henvende sig og sige, ved du hvad, jeg vil sgu godt høre mere om din virksomhed, om dine produkter. Mm. Jeg vil faktisk gerne ringes op. Altså den der kontaktformular, de fleste intelligente mennesker har på deres hjemmeside. Ja. Der oplever jeg bare, at det begreb, der hedder svartid, som også er temaet på den her udsendelse, det er noget, de fleste af os faktisk gør bedre. Ja. Baggrunden for det her er, og det får givet et ganske, ganske simpelt værktøj. Baggrunden er, at når vi er ude, det gælder både Leif og mig, har vi jo siddet og fundet ud af her, før vi planlagde udsendelsen. Når vi er ude og tale med vores kunder og spørger til, hvor lang tid går der, fra I får en henvendelse, til at kunden bliver ringet op. Mm. Så siger de fleste to ting, ikke også? De siger et, det gør vi meget hurtigt. Og når vi så spørger, jamen, hvad er meget hurtigt, så siger de, jamen samme dag. Ja. Og allerede her... Typisk inden for 24 timer. Ja, ja. Og når vi så kommer på ting, det kan godt være lige næste dag, ja. Altså, men så også næste dag. Mm. Og så, hvis man så siger, og om fredagen, Leif, hvis I så får et lead ind om fredagen kl. 14, hvornår får I så kontakt med dem? Mm. Hvad siger de så? Næste mandag. Ja, ja. Jamen, det gør vi allerede mandag. Ja. Jamen, så er der også kun gået cirka 72 timer. Det er jo lynhammerende hurtigt. Så, men spørg til side. Det, der er voldsomt, voldsomt interessant, er, at der findes analyser nu, som vi linker til i beskrivelsen her, hvor du kan gå ind og læse om, hvor meget det faktisk betyder for det der at få fat i det der lead, at du ringer tilbage hurtigt. Som du kan se på den graf, vi blandt andet linker til, så er der kæmpe, kæmpe, altså en faktor 10 forskel på, om du ringer inden for et minut. Og er der nu sidder nogen derude for hjertestop, fordi et minut kan man da ikke. Ja, men så vigtigt kan det jo ikke. Nej, nej, og vi skal jo ikke virke desperate. Ja. Men der er bare kæmpe forskel på, om du svarer inden for et minut, eller du svarer inden for en halv time, eller en hel time, eller de der 24 timer. Mm. Og kurven ser jo sådan her ud. Jo hurtigere jeg får fat i folk, jo flere får jeg fat i, og jo langsommere jeg er til det, og det går lynhammerende hurtigt, jo færre får jeg fat i første opkald. Ja. Så moralen er, at de fleste af os går og tænker, men kunden kan jo godt lige vente, og de skal jo ikke tro, vi er desperate, og jeg kan jo ikke sidde og kigge på e-mail-indbakken hele tiden. Det er muligt, men så må du finde en løsning, for jo hurtigere du ringer tilbage, jo flere får du fat i. Det handler jo også lidt om, fordi man kan sige, det er jo ikke en anden atommissil-silo, de sidder i og skal holde øje med, om koreanerne de fyrer atommissiler af. Så det er jo fair nok, at man ikke sidder hver eneste minut i det. Pointen er jo lige så meget, det er, når du kigger i din indbakke, når du tjekker den, du er mellem møder, så er det jo lige så meget moralen fra vores side, den handler om, at hvis du kan se, der er en, der har sagt, ring mig op, send mig et tilbud, gør et eller andet, så er det nu. Så er det ikke, du kan ikke gøre det under mødet, men du kan gøre det på vej til næste møde, eller ja, hvad fordi, er det, du skal fordi, du og jeg ligner jo nok mange af vores gode seere. Vi er ude og holde møder, eller undervise, eller vi er ude og lave et andet, producere et eller andet, hvor vi ikke kan stå og kigge på telefonen hele tiden. Selvfølgelig kan vi ikke det. Mm. Men lige så snart i pausen, at jeg ser hårdt en, der siger, at jeg vil gerne ringe op, så skal vi gøre noget nu. Ja. Man kunne så gøre en ting, i hvert fald vil jeg så lige sige også, hvis man nu, lidt afhængig af, hvor stor en virksomhed det er, så kunne man jo også lige tænke sig om at sige, den her infosnablag, eller hvor den nu ender hen, hvem læser den? Lige præcis, lige præcis. Det kan så godt være, at når nu sælgeren er ude de næste to dage og ikke er tilgængelig, så skal det ikke gå til ham eller hende, så skal det gå til en, der kan svare. Jeg kan sige dig, at lige her for et par uger siden var jeg en af Danmarks store ejendomsmalerkæder, som jo får skovlevis af leads ind. Jeg vil gerne sælge mit hus. Bare meget mit hus værd. Tror I, man kan gøre sådan og sådan? Altså, folk, der gerne vil sælge et hus, det er jo ejendomsmalerens vigtigste værktøj. Det er jo sælgeren, det er jo faktisk ikke køberne. Ja. Og de siger jo, i den her ejendomsmalerkæde, der kan vi bare se, de maler, som er lynhammeren hurtigt til at respondere, de får flere sager til salg, og dem, som er langsommere, får færre sager. De kan simpelthen se en forskel. Så man kan sige, at deres udgangspunkt var jo også, jamen jeg kan jo ikke noget ude på en sag, jeg kan jo ikke på en fremvisning stå i min telefon, de vil da tro, jeg er idiot. Nej, gør som Leif siger, så bed den næstbedste om at kontakte. Og der var faktisk en af ejendomsmæglerbutikkerne, der havde sådan en lille kæde i kæden, som siger, vi simpelthen bare sørger for, at hver gang der kommer en mail til den her infosnabelag, og så videre kædens navn, så ringer en eller anden til kunden med det samme. Og en eller anden er ikke nødvendigvis indehaveren, eller en, der er ejendomsmægleruddannet, eller en jurist, eller hvad man ellers har ansat på et ejendomsmæglerkontor. Det kan bare være den unge arbejder, der sidder derinde søndag eftermiddag og hjælper med at lige at give folk nogle brochurer, eller det gør man nok ikke mere, men hjælper folk, der kommer ind i butikken. Fordi det drejer sig om, er jo ikke at sælge. Det drejer sig om, det er stop shopperen. Ja. Det der med, hvis du shopper rundt flere steder,
Hvis jeg ringer til Danbolig og Nybolig og EDC, jamen hvis EDC svarer hurtigst, så er de to andre bare kommet lidt bagud i rækken. Ja. Du jeg havde jo et eksempel. Et godt eksempel, ja. Ja. Fordi jeg i sidste uge, jeg sad faktisk på Instagram og bare kedede mig lidt. Og legede i arbejdstiden. Ja, ja. Det var faktisk om aftenen. det var efter almindelig arbejdstid, ja. Kl. 22. Nej, ind på Instagram, så lige så kommer der sådan en find erhvervsforsikring frem. Et eller andet, få tre tilbud. Jeg kom bare til at tænke på, det der 100 år siden, jeg har fået tjekket igennem. Kan vide, om vi betaler det rigtigt, og vi er rigtig dækning. Så det var jo bare, klik på den. Udfyld navn, firmanavn, CVR-nummer, telefonnummer, e-mail. Done. Fik en mail med det samme fra den her virksomhed. Vi finder nu tre forsikringsselskaber, så du hører typisk for dem en til to dage. Og det her, det var en torsdag aften, tror jeg, fredag, der bliver ringet op fra morgenstunden af et selskab. Meget venlig, høflig, mødekommende. Han prøvede faktisk ikke at oversælge. Jeg vidste, det var de her to, tre forsikringer. God oplevelse. Jeg sender et tilbud til dig. Så dagen efter igen, nej det passer ikke det her, det var torsdag jeg snakkede med, fredag, så får jeg lige pludselig opkald fra firma nummer to. Og det bliver sådan meget mere formelt, kan vi sende en sælger ud til dig, en rådgiver, en forsikrings eller andet, til at sige, slap af, jeg har jo ikke været købt skib eller noget, jeg skal bare have et tilbud, du ved godt, det er den her fin forsikring, jeg har brugt. Og hvad taler vi om med omsætning om året? Et par tusind kroner i erhvervsforsikring, det er jo ikke... Det er sådan 5-6.000 kroner. Ja, så det er jo for det... Stort forsikringsselskab, et ganske lille kunde i virkeligheden. Jamen, sagde, hvorfor køre ud for det overhovedet? Ikke? Så sagde jeg skal have et opkald. Jeg siger, jeg skal slet ikke have, jeg skal heller ikke bruge tid på det. Godt, og så ud over følelsen, at ja, du kan vælge mellem 10.30, 11.30 eller andet. Man føler sig sådan lidt en maskinel behandling. Mm-hmm. Får et opkald, ganske vist på det aftalte tidspunkt, tjek. Men så bliver det sådan en meget lang tale ført, så det var jo i forvejen. De var i forvejen lidt på minus 5, ikke? Mm-hmm. Og så siger vedkommende i telefonen, så siger hun, hvornår skal du træffe beslutningen? Jamen, siger, det skal jeg mandag tirsdag, så det vil være fint, hvis du kan sende det i dag eller mandag. Det skulle hun nok sørge for. Og nu står Lene og jeg optager her torsdag aften. Jeg har stadigvæk ikke fået det. Der er kun en uge siden. Ja. Og den der nummer 3, der skulle have sendt, den har jeg heller ikke fået fra. Nej, ro på, det kommer. Så gæt hvem, der fik ordren. Så. Ham, der var hurtigst. Så det ene tip, vi gerne vil give dig nu, det er, sørg nu for, når folk retter henvendelse til dig eller din virksomhed og gerne vil høre mere, at være den første, der vender tilbage. Hvis du ikke kan fange dem på telefon, så overvej... Er der en, der kan monitorere min e-mail-indbakke? Selvom vedkommende ikke er verdensmester, kan vedkommende stoppe shopperen og give kunden en fornemmelse, en oprigtig fornemmelse af, du er set og hørt, lad være med at spørge flere. Mm. Og Leif, vi skal også lige have de social selling ind over, social media ind over, fordi jeg tænker, jeg plejer altid at befale mine kunder, hvis ikke du kan fat i kunden, når du ringer, så skift lige kanal. Når du ringer en enkelt gang eller to og ikke svarer, så send en mail og skriver jer, hvis man også har mindre, sådan, hej, tak for din henvendelse, jeg har lige forsøgt at ringe til dig, du er velkommen til at fange på det her nummer. Ligesom for at vise, ja, jeg er her. Mm. Men I kan vel også godt bruge LinkedIn for eksempel til at gøre et eller andet med på et eller andet tidspunkt? Ja, du kan i hvert fald, lad os nu sige, at du er kommet igennem på telefonen, der begynder at være en dialog, så synes jeg, det ville være helt fint, hvis man lige skrev, hej Leon, tak for debatten eller snakken i går. Jeg lover at sende dig det der på mailen også. Skal vi ikke også lige connecte her på LinkedIn i mellemtiden? Så har vi relevansen. Men nu er Leif jo et venligt menneske, og jeg er jo et ondt menneske. Det er et forskel for os to, Leif, fordi det er faktisk fisket efter. Det er, at jeg gør noget andet, når det er mig selv. Hvis jeg får en henvendelse fra en kunde, jeg ikke kender, så ringer jeg. Vedkommende svarer ikke. Jeg sender en sms. Du er velkommen til at ringe tilbage. Jeg sender en mail. Jeg ringer igen. Det der med, hvor mange gange vi skal ringe, kommer vi ind på lidt senere i næste video. Men så gør jeg altså det, og det kan godt være, du synes, det er over stregen. Så går jeg altså ind på LinkedIn, og så læser jeg lidt om den her person, der henvender sig til mig, og så trykker jeg connect og siger, hej, jeg kan se, du har ringet til mig, og jeg har lagt en besked. Det er det. Altså, fordi jeg tænker... Jamen, det er sådan set ikke så ondt. Så længe du skriver beskeden. Godt, så det er ikke så ondt. Nej. Jeg synes jo, at beskeden er klogt, fordi jeg også på LinkedIn sender et signal, der hedder, at hvis han eller hun scroller ned gennem LinkedIn, Leon Birdie har kigget på din profil, eller en anden har kigget på din profil. Så det er også en måde at sige, men det giver meget god mening. Ja. Okay, godt. Ja. Godt, han er enig med. Og igen det der med, som Lian han siger, skift kanal. Hvis ikke man fanger på den ene kanal, så må vi jo prøve, hvor kan vi så få folk i tale hen. Så de tre råd, jeg sagde der kun var ikke, men der kommer faktisk tre råd for at opsummere den her video. De tre råd, du skal gøre, når du skal have fat i dine leads, og du gerne vil have fat i flest muligt af dem, det er tre ting. Og nu siger jeg dem meget hurtigt. Ring med det samme, ring med det samme, og ring med det samme. I næste udsendelse kigger vi på, hvordan vi så planlægger og lægger en strategi for det her med at ringe, fordi det kan være, at de ikke tager telefonen første gang. Hvad gør vi så? Det kommer vi lidt dybere i næste gang. Ja. Så se med i næste udsendelse i den her miniserie, og så ses vi jo ellers bare lige pludselig på vores YouTube-kanal. I udsendelse 35. Det er rigtigt. Hej. Ses.